Jeg har en frakke på. Jeg har en frakke på. Det er min yndlingsfrakke. Det er min yndlingsfrakke. Det er mit yndlingssted. Det er mit yndlingssted. Han siger, at han kan lide det sted. Han siger, at han kan lide det sted. Hun siger, at hun er rig. Hun siger, at hun er rig. Han er rig og berømt. Han er rig og berømt. Berømmelse er vigtigt for mig. Berømmelse er vigtigt for mig. Det er et vigtigt spørgsmål. Det er et vigtigt spørgsmål. Han stillede et spørgsmål. Han stillede et spørgsmål. Han stiller det på bordet. Han stiller det på bordet.